Hvad så? Ja, gamle butikker. Hvordan man gjorde den gamle dag. Og så er der en der man kan smage. Det er nogle rigtig gamle telefoner. Ja, det er nogle gamle, ikke også, mor? Jeg kan godt lide den, der også er flotte. Det er rigtig gamle telefoner. Det er gamle telefon på. Og så sad der den gamle telefondame der. Babu, babu. Ja, det er rigtigt. Gammel politi, uniformer og det hele. Hvad? Ja, hvad det? Ja, skat. Det er gammelt. Ja, det er noget gammelt noget, det der, var. Det er gammelt. Det er gammelt vogn. Hesjo. Ja, det er gammelt hestevogn. Det var Pippi Nakker. Og møbeltransporten. Ja. Ja. Rumme. Ja. Se, der står også dampkrumme der. Toto kører alle af. Den er vejet væk, den er vejet væk. Hus og tog. Ja. Ja, det går. Er krop. Det der, som kan jeg godt bruge at bygge hjem i. Det er meget flot. Det er kort. Ja. Er det flot? Wow! Se en stor dammtrumme der. Den er flot, hva? Det er flot. Lad os se jer bagved. Hvor? Det er også en stor dammtrumme. Wow. Det er en gammel savsværk. Jo. Ja, det er jo ude på Vendana. Det er jo rundt der, så kører vi ned der. Maria er også. Ja. Den måde, de gjorde det gamle dags på. Det gjorde man jo det. De havde jo ikke det alle moderne ting i dag. Det ved jeg jo godt. Far, det gamle ting. Det gamle ting. Far. Og værksted. Hvor er bilen kører? Hej, der er bilen.
tænkt dig at lave en bil og have med hjem, du. Nej, det larmer ikke, Laura. Nej, det giver kun så små. Ja, det er kun sådan noget småt. Jette var bedre på en bil. Det var bil. Ja, en bil. Bilen, det er jo en sjovere bil. Der er en mere, der vil lave en bil, ikke? Vil du lave en bil? Nej. Okay. Nå, skal der have noget med hjemme herfra? Det er gratis. Det er bil. Yeah. Bil gratis. Bil er alle. Skal vi lave en bil til dig? Ja, jeg kan bare lave en til mig. Okay, så laver jeg en. Du kan gå over og finde Dale. Du kan gå over og finde en. Du kan finde en bil derovre. Jul og søg. Bakke. Se. Og så den der. Det kører bil. Ja, jeg er bare på bil. Så skal du lige finde nogle hjul. Jeg synes, det er praktisk. Se! Ja, det er gammel. Det er det smed. Det er smed. Og i gamle dage, så, hvad det hedder, så brugte man som tandlæge også. Og en gammel telefonboks. Ja, det er den samme brandbil. Ja, det er den samme brandbil.